forårsspiller over to sæsoner er en, en gavet mand på midtbanen på vores herbyhold. Har været det længe, har steppet sit spil op markant mere i sit løbepensum. Markant mere i lyd i år. Jeg har aldrig hørt ham snakke så meget, som han gør i år. Han har skåret mål, både på hjørnet, men han har skåret direkte på Fischbach. Han er en af de ældste, vi har i C-truppen. Han har været med inde på overlevelseskampen i dag på C1. Bjørn Knudsen.